altså vores reporter Magnus og Lasse. Magnus har beskæftiget sig med bodybuilding i dagens anledning og har spurgt nogle spørgsmål til vores bodybuilder Michael. Lasse er taget ud til en fysioterapeut og sundhedsekspert, hvor han stiller en række spørgsmål. Goddag og velkommen. Jeg står lige herude for Dansk Sundheds- og Fitnesscenter. I dag skal vi snakke med bodybuilder ved navn Michael Petersen. Han vil fortælle os lidt om bodybuilderlivet og hvordan man skal træne sig selv op til det. Her viser Michael os, hvordan øvelsen bænkpres udføres. Ved bænkpres trænes primært dine skuldre og triceps, men også brystmusklen bliver trænet. Her viser Michael øvelsen incline brystpres. Denne øvelse giver et bredere bryst samt træner dine overarme og skuldre. I denne øvelse, kaldet cable fly, træner man bryst og forsiden af skulderen. Her viser Michael øvelsen dips. Denne øvelse træner alle musklerne i hele overkroppen, både musklerne foran og bagved. Mavebøjninger. Denne øvelse er en af de mest kendte øvelser. Den kan laves alle steder, men Michael laver den mere ekstreme, hvor han ligger med hovedet ned. Denne øvelse træner alt i maveregionerne. Hvorfor tager nogle mennesker deres træning helt ud i det ekstreme, og hvilke konsekvenser kan det medføre? Mange mennesker i Danmark er begyndt at træne, og flere starter på det, og mange af dem gør det for at få en pænere krop og være sund, og generelt bare for at få motion ind i deres dagligdag. Nogle mennesker de er lidt mere ekstreme omkring det, og de vælger at afsætte meget af tiden til det, og træner måske 3, 4, 5, 6, måske nogle træner måske ved en eneste dag. Nogle mennesker har det mål om, at de skal gøre det, fordi de skal sætte op til en konkurrence, eller at de skal tabe sig, eller der er mange forskellige formål for det, og grunden til, at det kommer op i tiden, det er, fordi mange mennesker de har fokus på en pæn og sund krop, hvor det ligesom er blevet skabt et ideal, som alle folk de ligesom stræber efter at nå. Det kan være. Hvad er din egen erfaring med bodybuilding, og har din karriere påvirket dit sociale liv? Personligt så har jeg stillet op til DM i 2008, og så har jeg været med til Mr. Olympia i 2011, som foregår i Las Vegas over i staten Nevada i USA. Jeg er den eneste danske mandlige atlet, der nogensinde har deltaget i det, og det var også en meget speciel oplevelse at være med til det. Mr. Olympia er ligesom de olympiske lege, altså noget af det største, du overhovedet kan opnå inden for sportsverdenen. Så det var helt klart noget, at jeg ligesom kunne tage med bagagen, efter jeg havde været med til at deltage til det. Men det var ikke et mål om at vinde, men selvfølgelig om at levere et godt resultat, men også bare et personligt mål om, at det kunne være sjovt at deltage i, og så selvfølgelig også nyde hele rejsen fra start og så til slut, til man står ved scenen. Fordi det er de der måske 5-10 minutter, man får på scenen, som har kostet et 3-4 måneders hårdt arbejde. Så det er ikke noget med, at man får en hel masse tid til ligesom at vise sig frem, men du arbejder hårdt i et halvt års tid for at få 10 eller 5 minutters scenetid, hvor du så bliver bedømt af dommer, og din score så afgør, hvilken placering du får for eksempel. Men ellers så, altså højdepunkterne har selvfølgelig været konkurrencerne til DM. Jeg var den yngste, der deltog i en alder af 19 år. Og som jeg nævnte tidligere, så har jeg været den eneste danske mandlige atlet, der nogensinde har deltaget til Mr. Olympia. Og derfor så er det også ligesom et højdepunkt i min karriere, eller hvad man skal sige. Derudover så har jeg været sponsoreret af en virksomhed, der hedder Nutromino. De laver proteinpulver og proteinbar og forskellige shakes osv. Og det at blive sponsoreret af nogen bare for at stå i et fitnesscenter og træne, det er jo lidt specielt, kan man sige, at man ligesom bliver deres symbol eller deres billede udadtil. Der har selvfølgelig også været nogle konsekvenser af alt det her. Altså, man har selvfølgelig ikke kunne deltage så meget man gerne ville, og man må sige nej til at tage ud og spise med familie eller venner, og man kunne ikke tage med til så mange fester, og generelt så levede man et meget ensformigt liv op til konkurrencen.
Og det kan for eksempel bestå i, at du står op om morgenen, træner, så tager du i skole eller på arbejde. Så når du er færdig med det, så træner du igen, og så spiser eller og så slapper du ellers bare ind, så du skal sove. Så din hverdag består af træning, skole eller arbejde, træning, og selvfølgelig så også alt madlavningen, og ellers ikke så meget ud over det. Man har ikke så meget energi, og derfor så går det også typisk ud over ens sociale aktiviteter. Hvad er dine råd til folk, der gerne vil i gang med at træne, og dem, der vil tage skridtet videre? Hvis jeg for eksempel skulle give et råd til andre, som vil starte med at træne, så er det selvfølgelig at få noget professionel vejledning omkring det. Prøve at læse lidt om det, sætte sig ind i det, finde ud af, hvordan at det hele ligesom hænger sammen. Hvordan man skal træne, og hvad der virker og for en selv, og hvad man skal spise, hvornår man skal spise, og hvad der er sundt at spise osv. Hvis man ligesom har grundlaget for det sat på plads, inden man starter, så gør det typisk, at man får endnu bedre resultater den vej igennem også. Hvis man for eksempel ikke helt er klar over, hvordan man laver, og man spiser måske noget, man tror er det rigtige, så gør det typisk også, at resultaterne bliver derefter. Så hvis man har det teoretiske i baghovedet, og selvfølgelig også prøver med sine egne erfaringer, fordi alle er ikke ens, man skal ligesom finde ud af, hvad der virker for en selv. Så hvis der står en nede i centret og siger, at du får store arme, hvis du laver den her øvelse, så kan det måske være, at for dig, der er en anden øvelse, der virker, eller hvis der er en anden pige, der siger, at hun tabte sig, fordi hun spiser kun agurk i en måned, så er det måske ikke det rigtige at gøre. Du taber dig, men du skader samtidig også din krop ved at gøre det. Så hver gang man ligesom skal prøve at komme danse nogle erfaringer omkring træning og så videre, så gælder det om, at man har prøvet det, eller har læst noget om det, eller ligesom har tilegnet sig noget viden omkring det. Overordnet så vil jeg sige, at der er rigtig mange positive ting ved at træne, men alt selvfølgelig med måde. Man skal ikke gå til ekstremiteter, hvis det er, at man ikke er klar over konsekvenserne ved det. Nogle mennesker træner utrolig hårdt, og har også en konsekvens deraf, fordi de udsætter deres krop for meget ekstreme forhold, som gør, at de får en påvirkning i negativ grad. Kroppen bliver belastet af at træne, men det giver også kroppen mange positive ting ved at holde sig ung og frisk og i gang generelt. Nogle mennesker, de har svært ved ligesom at kunne se det indenfra, når det er, de træner og er helt besatte af at skulle opnå et bestemt kropsideal. Og det kan have negativ effekt på ens sociale omgivelser, at man er så besat af at træne og ikke ligesom har tid til at være sammen med familie og venner osv. Så alt med måde, og man skal selvfølgelig altid tænke på, at det at have en krop, det er ikke alt. Og hvis man gør det, så skal man selvfølgelig altid have det i baghovedet, hvorfor man gør det, og hvilke konsekvenser det er. Og hvis man for eksempel kender nogen, der træner meget, og de udsætter deres krop for en stor belastning, så er det ikke altid, de selv kan se det, og så derfor skal man selvfølgelig også være opmærksom på, at ens venner for eksempel hele tiden ved, hvad de laver, og at de ikke tilsidesætter hele alt sociale liv, bare for eksempel at opnå en drømmekrop. At du som ung havde en drømmekrop, er ikke lige så givende for nogle mennesker, som for eksempel det at have gode venner, og have oplevet nogle ting i livet, at have været ude at rejse med nogle mennesker, og generelt bare haft en god ungdom. Så hvis det er, at man vil være så ekstrem med sin træning, så skal man selvfølgelig også være opmærksom på konsekvenserne. Og velkommen. Vi står her i Body i dag med vores fysioterapeut nede fra Brøndby Fysioterapi, Irene, som har sagt ja til at svare på nogle spørgsmål vedrørende bodybuilding og sund træning. Irene, hvis man ser på bodybuilding, så er der sådan nogle kæmpe store nogle med 0 gram fedt i kroppen og kæmpe muskler. Hvad er det sundt egentlig ved det? Oha, det er et godt Hvad er spørgsmål. fordelen og ulemper ved det? Jamen jeg tror, at det er mest kosmetisk. Det er jo det, de gerne vil se ud af. De vil gerne yde noget til sådan en konkurrence. Det er det, det går ud på for dem. Jeg tror ikke, de tænker så meget omkring, hvad der egentlig er sundt for deres krop. Nej. Så alt i alt så er det faktisk, altså det er ikke en sådan sport, det dyrker. Altså det er på lang sigt sådan. Der vil det... Det vil jeg ikke, synes, nej. Altså jeg tror specielt dem, der tager steroider og sådan noget. Det tror jeg, der er rigtig mange af dem, der gør.
der er det i hvert fald ikke sundt. Men hvor sundt det er ellers, det er jo sådan en ekstrem sport, og alt hvad der er ekstremt, det mener man jo ikke, det er sundt. Nej. Så... Og Irene, hvad er det nok, det som hvordan skal man træne det? Jamen altså, det kan man for eksempel bruge den her maskine til. Trækapparat det her, hvor man tager det her, og så trækker op her. Og hvis man bruger den, hvilke skader kan det så foretage? Altså den er låst. Man kan også tage frie vægte, hvor man står sådan her. Og der er man mere udsat. Men den her, jamen altså det er, hvis man kommer til at bruge til for mange kilo på. Hvis nu at vi skulle træne sundt os to, Ja. jamen så vil jeg sige, at vi skulle have 3 gange 12 gentagelser. Hvis man kan tage det, finde en kilo, der passer til det, en vægt, der passer til det, Ja. og når vi så har taget de 3 gange 12, jamen så skal vi sådan være, altså først 12, og så et minuts pause, så 12 og et minuts pause, og så 12. Og så skal vi være rimelig trætte i vores arme bagefter. Det skal ikke være sådan, at vi kan kunne tage flere bagefter. Nej. Og de sidste 2, de må gerne være rimelig seje i det. Men hvis man for eksempel så for mange kilo på, hvilke kan man så få forskellige skader i armen? Eller? Ja, det kan man nemlig ikke. Og så det der med, hvis man så presser det for meget, jamen det kan væve det koldt til, så kan man selvfølgelig også springe noget. Det er selvfølgelig ikke så tit, det sker, men overbelastning, hvis man går for hurtigt fremad med for mange kilo. For eksempel bodybuilder, de bruger jo højere kilo, og så ikke så mange gentagelser. De har måske 4-5 gentagelser. Måske kun én, hvor de tager fuldt på, ikke? Og det er jo der kan ske noget. Okay. Så hvis man ikke kan tage flere end bare 6 gentagelser, så skal man ikke tage Jeg vil sige, at man skal gerne op så for at tage 10 gentagelser. 10. Ja. I hvert fald. Yes. Så vil jeg videre, det er jo vigtigt, at man ikke kun træner biceps, men glemmer triceps, fordi så kommer ens arme til at se underligt ud. Så triceps, hvad vil du anbefale for maskinen til det, og hvordan? Jamen altså, for eksempel så kan man bruge den her træk igen, hvor man tager ved den der og trækker ned overfor. Ja, altså, så vi sådan her, Nemlig ja, og så så trækker ned, ja. sådan her. Ja. Er der nogle ting, man skal huske med armen, eller altså, skal man bevæge sig på en speciel måde, eller er det noget, man kan gøre galt her? Nej, det tænker jeg ikke. Den er sådan rimelig fast. Det er det igen, hvis man går ind med de frie vægte i stedet for. Der kan man gøre noget mere galt. Ja, for det er svært at styre med balance og sådan noget. Det er det nemlig, der bruger man flere muskler. Man skal huske sin holdning samtidig med. Ja, så skader med det her, det er sådan det samme, altså. Man skal huske, hvor mange gentagelser er det, vi skal tage her. Det er vel også fra det der 3 gange 12, 4 gange 12. Det er det samme, ja. Hvis det er os, der skal træne, ja. Og så bare finde et tilpassende kilo, og så bare Ja. husk at respirere, ellers så går det galt. Husk at restituere, ja. Restituere. Ja. Også, Men med de frie vægte, der kan man så tage den her op, ikke? Og der er det jo så lidt, hvis folk sidder alle mulige andre steder, og så er det lige pludselig går galt. Jo. Men i forhold til alle led, jamen, så er det vigtigt, som du siger, både at træne forsiden og bagsiden. Det er det samme med lårene. Folk, eller mave, eller ryg, eller så folk, de træner måske kun forsiden af låret, de glemmer bagsiden. Yes. Ja. Værsgo. Ja, sådan måske til den her, hvad gør den sådan godt for? Jamen, prøv at lave øvelsen der, hvor du trækker ind. Men, altså, du bruger dine arme helt sikkert, men du bruger også din mave og din ryg. Kan du mærke det, når du står og skal spænde op? Jamen jeg kan godt mærke, hvis jeg sådan ikke sådan, så jamen, Så lidt falder frem, du, og falder ja. Så man træner også der, og man kan sige, at hvis man er bodybuilder, så går man måske længere frem her, og så er det mere armene, man træner. Men når man er oprejst til den, og hvad man bruger sin arme til, så skal man altså have sin mave og sin ryg med. Og det tænker man nok ikke så meget over. Nej, jeg tror ikke. De fleste ikke, de gør det nok ikke. Nej. Men igen, man skal passe på med, at hvis vi skulle træne, og så ikke putte så mange kilo på, Ja. så mærke lidt efter. Ja. Ja, altså man kan også få skader og mange kilo på. Hvor ser det skader for eksempel? Når det er stadigvæk i armene og... Ved den der, vil jeg tro. Ja, i armen. Yes. Nu er du jo fysioterapeut, så det er jo nok de specielle, der kommer nu. Men hvilke skader kan sådan en ekstremsport som bodybuilding påføre med, at man bare træner det samme hver dag? Og, altså, kan det ikke være sundt? Jamen, der kan selvfølgelig være flere ting, som vi også snakkede om lige før. Så kan det være sådan noget med, at hvis man bare løfter og løfter, altså så kan der jo lige pludselig ske en skade ved den scene, der springer.
Det kan jo også ske i andre sportsgrene, men de der, hvor de bare står og gør det der kan selvfølgelig ske noget der. Men der kan også være det der med, at de glemmer at restituere. Normalt, når man træner, jamen, så nedbryder man vævet, og det skal jo altså genopbygges igen. Det tager cirka 24 timer. Som du også siger, det er derfor, man skifter med at træne arme og ben. Og hvis man glemmer den der, og det gælder også i andre sportsgrene, jamen så nedbryder man vævet mere, end det bliver genopbygget, og så pludselig så har man overbelastning. Så tit det der med, hvis man bliver ved og ved og ved og ved, det er ikke sikkert, at man mærker det til at starte med, at det ikke går den rigtige vej, men lige pludselig får man ondt. Det var måske, fordi man glemte at restituere over længere tid. Så et godt råd til de her bodybuildere og også andre sportsgrene, det er, at man skal huske at restituere og holde pauser, og man skal huske at lade være med at træne det samme, hvis man er i fitnesscenter også. Normalt mennesker, det samme hver dag. Man kan mærke det på sin egen krop, ikke? Ja. Altså, man må gerne være lidt øm efter sådan en gang træning der, men man kan mærke dagen efter, hvis man ikke kan noget. Så man skal variere sin træning, så man skal ikke kun træne en ting. Ja, nemlig ja. Man skal ikke træne arm 2 dage i streg. Det er jo mange, der siger.